Og velkommen til Balen Alex Fredag. Angående Fredag, jeg finder hende ikke. Fredag! Snak. Skal jeg nu fortælle om Fredag igen? Nej. Fortæl om, hvad du lavede i går. Ja. Angående idræt. I går var jeg i skole. Altså, jeg havde glemt mit idrætstøj. Og Rikke, hun ville pjekke. Og så gik jeg så hen og spurgte Bo, hvad man skulle gøre, hvis man ikke havde idrætstøj med. Ja, så fandt jeg en totalt grimt idrætstøj på. Men det var, så jeg godt kunne lide blusen. Det var så. Yeah. Og så blev Rikke mega sur og kaldte mig for en spasser. Du var en spasser i går. Dude. Just leave it like it. Prøv. Du lugter. Ad. Eat me. Det var stjerne. Fredag. Vi har lige haft besøg af en veninde. Hun er Cecilie. Hun virkede lidt trist, ikke? Hun var pæn. Hun er mega lækker. Hun er single. Ja, men hun har ikke Facebook. Svær. Men når hun er på Facebook, så hernede kommer det til at stå. Ansøg hende. Okay, jeg tror på tisset. Fredag drikker. Hun drikker så stiv. Oh my god. Det var meningen, vi skulle bage, men så gad Julie åbenbart ikke. Kan vi nå at bage? Jeg har kun 2 æg. 2 æg? Vi kan lave en kage med 2 æg. Jeg tror ikke, vi har de rigtige opskrifter tilbage. Ja, 2 æg. Så skal vi bare tage råd. Ja. Vi glemte at give Cecilie hendes æg med tilbage igen i dag. Der er mere end 2 æg herinde. Der er 6 æg. Og de er brune. Nå, men det er vores æg. Ja, kan vi ikke bage med dem? Økologiske æg. Det ser vist ud til, at mine forældre har lavet blødkogt æg af Cecilies æg. Det lød Cecilies æg. Joke. Hey, Dr. Pius Luz, kan vi lave kage? Kan vi lave kage? Cheer. Au! Kan vi lave kage? Men vi skal bare på mel. Nej. Nå, det kan være, at vi har en kagemix. Kagemix, det er bare det bedste. Har vi en Ja, kage? jeg har drømmekage. Drømmekage, vi laver drømmekage. Jeg har råbrødmix. Vi laver drømmekage. Fint. Dream cake. Skal du ikke spørge den først? How to bake a dream cake. Okay, vi starter for ny.